fuldstændig vanvittig ting. Jeg tager lidt her, og så mangler noget vaniljeis. Så er ligesom et par skefulde vaniljeis. Fordi til burgers, der skal man også have mælk til. Det er mandel mælk, I kunne også bare på almindelig mælk. Nu skal I med mig udenfor, og så skal I se en fuldstændig vanvittig mand. Min helt egen milkshake maker, uden elektricitet, under åben himmel. Man kan tage den med sig under armen, uden skov, så man altid kan lave milkshakes på sin vej. Sådan, venner.